og velkommen til en SCUF Gaming Experience. Vi spiller noget Fitnut, og jeg får unlocket ham her. Det gør jeg i løbet af i dag, fordi der kommer nogle nye af de der challenges. Dem vi klarer næsten alle af. Ja, det er ikke, jeg viser nok ikke så meget i det video, fordi det var sådan noget med, man skulle gøre damage med SMG, og man skulle nakke bosser og robotter. Det gælder ikke så spændende, og man skulle danse nogle steder. Det var måske lidt, ikke om det var interessant. I don't know. Man skulle lidt, det var ikke så spændende, ja. Så det har jeg klippet meget fra. Men vi spillede lidt med Saki, og så gjorde jeg noget Jesper. Og det gik ikke sådan vanvittigt godt. Vi blev holdt ude i zonen rigtig, rigtig, rigtig mange gange, og jeg havde ikke nogen mats, og I don't know, det var trist, det var det. Men enjoy anyways. Finde 10 kister, den har jeg klaret, og du skal gøre noget SMG damage, det har jeg så klaret nu. Men okay, så bare, okay, det er egentlig bare spil normalt, så bare lige spille med en SMG, og så ud og danse. Ja. Næste stage er det armor boxes. Det er også bare spillet mere eller mindre normalt. Ja. Yeah. Mangler kun et level, Saki. Så har jeg Iron Man. Hvad level er det, siger du? Jeg er i 214. Mm, andre 6 level. Ja, ja. Ja, så jeg vil også gerne have den, men det er Iron Man, det er den, jeg sådan gerne vil have. Så det er den, der tæller. Oh my god. Og det er en robot, der fuldstændig læser mig. Okay. Den har hacks, den robot der. Det var også det skud, jeg havde. Så jeg tror, det går hurtigere med de der små nogen fra bosserne. Ja, yeah, det kan godt være. Så hvis der er en stage mere. Ja, nemlig. Og det er bare det, jeg skal få. Åh, nej. Nej, men for helvede. Okay, hvordan smadrer du? Så meget. Den sad fast inden, du har parkeret den inden under et eller andet. Ja, det er nødt til at finde nyt for. Ja, det ved jeg godt. Ja, der er ikke så mange mats. Okay, jeg skal ud min fod der. Nej, hvordan rammer det skud der ikke? Oh my god. Det var to. Det er sgu. Det var tre. Nice, jeg har den fjerde her. Hvordan? Okay, hvor skal vi lige? Skal vi lige mødes et sted der? Sådan, det er. Ikke noget mere skrald. Jeg har mange lige sådan en bar til et level. Det er Lena, jeg bygger lige noget væk fra. De beskudte nogle andre, der går lige. Okay, jeg har 100 penge. Det er derfor, det føles som, det er lækker. Hvorfor har jeg 100 penge? En, der kommer ind og tager lootet. Jeg ramte ham igen. Åh, det er mærkeligt, det her. Okay, I er begge to low. Fik ham den ene. Nice. Han er der. Han er headshotet. Ja. Yeah. Han er headshotet. Åh, ja. Er du så sådan? Jamen, det er fint nok, for jeg skal lige. Ja, jeg håber lidt, at det var serveren, der var dårlig. Vi er på NA East. Hvorfor fanden er vi på NA East? Så, det forklarer måske, hvorfor jeg er høj. Jeg har min på auto. Hvad sætter vi den ligesom til Europe her? Det synes jeg lyder som en rigtig god idé. Der er nu penge lavet. Det er dejligt, det her. Det er 8-tal. Nå, okay. Så skal jeg også bare skyde dem med SMG'er. Og der er det. Sådan det er, så er jeg i level 215. Tror jeg, når den lige gider op til SMG. Jeg har ikke spillet det. Så du fandme min, tog du min minus? Nej, det fik jeg. Lav lidt SMG damage. Åh, hjælp dig med mig. Jeg tog mig. Ja, han er 1HV. Jeg troede, han var 1HV. Han skadede dig med SMG. Men det er sådan. Det er det også. Nå, okay. Det var en short ride. Oh, okay. Jeg ramte den 100. Nok den ene. Nej, han kom. Det er blønt. Han er bynevim. Det er han. Det er han. Han rammer bynevim. Han ved, jeg er CRB. Jeg er så CRB, basically. Jeg prøver bare at gemme ham. Han cracked. Ja, det fik jeg. Og Dan baited. Han outsmarted. Hvad har du gjort? Ah, nej, alt du. Nah, okay. Nej, okay. Nej, det er en fin marker. Det er også bait, at man har den næsten samme farve som bossen. Og det er sendt også. Geronimo! Jeg troede lige, du missede. Åh, det er fedt.
over at ramme begge to. Goddag, ramte den en. Åh, nok en. Hovedet, men ved du hvad, det gik fint. Han er hvid, han er hvid. Okay, altså sammen med Shockwave, der fungerer det her faktisk meget fint. Til lige at komme op. Det er også godt. Ja, et hovedet her. Nok. Tjekker. Det er en offen skin. Oh fuck, ja, der blev det bygget. Får bare for at clutch. Det var godt bait. Bitch. Godt bait. Så Jepper boy. Hej. Boy, sådan der. Dag. Vi er top 10, vi er næsten dog. Ja, det er helt i orden. Jeg undrede mig, hvorfor jeg ikke kunne høre jer, og så fandt jeg, at min mixer bare skruede helt ned for voice chat. Nå, ja. Men... Apropos skrue ned, og jeg lige skal have dig lige en... Bare lige... Skru mig. Turn it up. Lige ned på 90 måske, sådan der. Altså... Hvor vil du være med? Overkill. Ja, lidt. Men det er fint. Prøv lige... Jeg ved, der er ikke nogen match. Der er ikke nogen, der er match på den lobby her. Nope. Unibeam! Men altså, hvordan er det, at jeg ikke rammer ham? Skal jeg vise dig, at man rammer? No sc... Han er bygget. No scope! Ram det ikke. Det gør heller ikke. Som G damage! Ram 100. Ja. Lige her matchen. Han havde heller ikke endnu nogen match. Skide godt. Der er ikke nogen, der gider farme. Det er helt sikkert. Vi... Alene, når du står på bakken. Ja, hvad? Han er ikke alene. Okay. Jeg snakker med smidt. Skide godt. Det er selvfølgelig rigtig uheldigt. Det var da I hop det der, han lige rammer mig. Det bitch. Jeg har 10 mats. Jeg kommer ned mod dig, så når jeg er blevet ud, så har jeg 140. Ikke at det hjælper særlig meget, men altså... Dø, mate. Oh. Ah nej, no way. Oh! Snyt! Jeg var i live! Yay! Simpelthen, du! Godt, hvorfor er det ikke, der er match? Ja, jeg ved det ikke. Det er en challenge at gå farm. Det var der ikke nogen, der gad at være en del af. Nope. Det passer ikke på. Nej, det kunne være bare, jeg skulle have kørt uden backling. Men ja, nu har den lige på. De skulle feste, når man snor rundt her. Oh. Ja. Nej, så er det fuldforløren, og så nakker du. Kender typen kører. Ja, men den er guld, den er mere fancy, den her. Ja, og dobbelt så meget dyb. Nå, også det. Det er rigtigt. Det skal jeg. Ja, stadig ingen mats. Ej, jeg har mange mats. Måne ikke til dig. Ramme 130 igen. Ja, der var en chok. 1 og 1 HP. 1 HP lige her. Åh, fuck. Ja. Den lukkede en. Jeg havde ikke nogen match hele den fight der, så super nok ud af at begge. Er den crashbattet ind? Så skal vi holde af med en rød stråle. Ja. Yeah. Og ikke den røde stråle. Den er lille endnu, never mind. Ja. Okay, ikke den der røde stråle. Den der, ja. Så har jeg gavet snyttet en gang. Det var der sted, hvor den ikke kunne spole. Jeg ser godt. Okay, hvor smadret der. Hvor der en VP der, hvorfor er der en VP der? Der er en VP med sådan en sort skin. Jeg ved, mange mennesker, der var stark i det game, ja. Nej, ingen tror jeg. Er der fandme mange her, what? Det hele var lazy. Jeg tror, der er en 3-4 hold bare i det hus, meget særligt vil lande ved. I hvert fald, det er ikke 4 fuld hold, men der var fra mange forskellige hold. Hvor fuck ringer mig? Nej, han har 20 AP, som I rammer det der burst-skud, ikke? Åh, oh, han tjekkede dog ikke. Du kom ned. Ui, ej, det var en. Det var fortjent, du får ham der. Det kunne være så fedt. Han var bare på 100, på 103. Er du 160, du ramte ham? 160? Ja, han havde fuldt liv. Ja, så er det lidt. Baitet er noget smart, bare rolig. Følg mig med. Det er lige før, han baitede dig. Eller afsmartede dig, hørte. SMG damage tæller ikke på væg, tror jeg. Nej. Nå, jeg gør det. Jeg mener faktisk de andre her, hvis det er. Så rammer jeg. Dumb bitch. Ja, Porter Forts. Det er Twin Towers. Ja, det er skævt, men... Ja, lidt. Det er de jo så også. Eller, blev det? Kan man... Ah, okay. Smooth. Sneaky.
Lad nu vær, mate, altså. Mads er det. Og Mads er Mads. Og der er, han er der også. Okay, okay, han hop. Hans. Jeg er nede der. Cracket. Han nakker sig selv med... Nej, det gør han ikke. Yes. Doom, han er med mig. Gør det med ham. Jeg vil lige prøve at fange ham. Nej, han hoppede væk. Fuck. Du sagde bounce. Jamen, hvis du fanger ham i en boks og sætter en bounce, så kan han ikke gøre noget, så er han der resten af spillet. Okay, det er han. Han er bare lidt svært at fange det lidt. Men vi skal også bruge ham alligevel, vi skal ind i vorten. Ja. Bare nak ham. Hvor fanden lægger kortet? Og det ligger oveni der. Ah, okay. Wow. Jeg var også på sådan, kortet. Det er sgu gemt. Jeg spillede solo game på tidspunkt, ikke? Når det er for de der daily challenges, så man skal komme i top 10. Ja. Eller andre altid bare hen i det der toilet og venter. Nå. Så kan folk ikke gøre noget, så kan man bare stå FK. Så kom jeg tilbage fra at være FK. Så lå både Doom og tingene lå dernede, ikke? Og så indeni der lå kortet, han havde ikke fundet det, så han var smuttet. Nej. Jeg landte. Jeg skulle klare, lande, der var deroppe og sad i modet. Og der var ikke nogen, der så mig. Og så der landte sådan cirka 20 mand i blæsen. Eller det er så Dooms. Men så sad jeg der, og ja. Der var ikke nogen, der så mig. Okay, den ene nok. Han skulle bare ind. Den ene ramte ud. I har det fedt. Åh, han er meget. Shockwave var lige en lille smule, ikke? Da han jagtede mig lidt meget. Der er man sådan lidt nogle gange irriterende over det to accounts. Ja. Yeah. Men så igen, den anden, den jeg sådan fokuserer mest på. Jeg har også en anden account, den bruger jeg bare aldrig. Den bruger jeg sådan, jeg skulle troll Fundog i noget, eller andet, jeg kan huske, hvad det var. Så der brugte jeg den. Og så sidst jeg, oh fuck. Så var jeg inde på den, og så var der en eller anden russer, der havde siddet og spillet på den. En russer? Ja, men han er i hvert fald russiske venner, han er tilføjet, så jeg går ud fra, at han er russer. Spændende. Ja. Og han har valgt det grimmeste skin, jeg havde det på, som sit favorite skin, så det... Eller vil jeg fortælle historie, jeg ikke? Han har en nok køb. Oh, wait. Jeg bygger dig, når du handsflår. Okay. Wow, okay. Nå, er det Cylon, det her? Jeg tror måske, det er Cylon. Nej, det er det. Okay, jeg pikker ikke ham. Det er ikke Cylon. Nevermind. Jamen, det ligner heller ikke Cylons skin, det der, for jeg ved det lidt. Men han så venlig ud. Ja, han smater på mig. Der er nemlig meget tæt. Nogle gange laver vi også noget specielt noget. Det. Ja. Jeg prøver at løje ind i... det er Cylon. Det kunne det godt det være. Kunne det meget godt være. Han er skjold! Det var Cylon. Ja. En burst til mig. Og en SMG. Tak, Cylon. Og en mini også. Tak. Det er sådan, man stream sniper her. Ja, det er det. Det må man det gerne. Det er sådan, de små, der kommer ud. Ja. Posten. Der er, måske virker SMG damage som på dem. Så kan man tage 2 i 1. Det var det virker. Gør det. Nice. Ja. Så skal der farmes SMG damage. Tæller det så også på den her store boss? Ja, det er godt nok også. Okay, det er en fucking svær arm, man. Au! Ja, der var en, der er SMG-skud til, ja. Men... Jeg har 152. Jeg har også lidt, men jeg er jo bait, så... Ja. Okay, den teleporterer rundt den der. Den har 12 damage med SMG. Ja, jeg tror ikke, det er nødvendigt. Det er den længste boss fight nogensinde der. Nej. Så lige mere end 2 på gangen, tak. Ja, og det er kun stage 2. Åh, oh, nej. Jeg kan bange, at vi får det på den. Nej. Ja. Jo, det står den ikke stok. Jo, det gør den faktisk. Nej, det gør den ikke. Nej, det er så der. Hallo, hvorfor gør du det der? Det var det søn. Eller søn, det var det 8 gjort. Har du mandkæm? Jeg har bandager. Jeg pickaxede den, det gad den ikke have. Jeg tror, jeg popper ud 3 mandkæm. Bum. Det gider den ikke. Godt, det der. Ja, ja. Det gør det, når man pickaxer, det gider den ikke. Det er BM, synes den. Så bliver den sur. Åh, oh, shit. Oh. Har du... Jeg har bandager. Så er den med til den. Hvis det tæller også at nakke den, jo. Nå, vi fik det, okay. Sådan en episk bossfight i sådan en videospil. De tager altid en team. Ja. Og begge punkter sammen. Og du er ikke ramt. Tak, teamet. Ja. Ja. Ej.
Ja, så når Villan er i Stark, så er det max en væk for. Men... Men det er vi også snakket før. Ah. Stage 3 med den der, de der bosses. Ja, jeg frygter lidt, at det er... 50? Ja, yeah, er noget lige præcis ikke. Åh. Okay, det er sejleren, det er sejleren, det er sejleren, okay, okay. Man skal bare lige, man skal lige teste, man ved aldrig. Hvor er, Jesper, han, nej. Jeg døde til en sakrobot. Fuck, jeg blev smadret. What? Jeg lander på taget, spæk en loot spawn, så er der ikke noget våben, så er der ikke spawnet nogen kiste. Jamen, altså, vi må blive sendt til at spawne tilbage, tak. Sejleren, det skal vi ikke grine af, det var ingen, der så. Hvad lavede du? Jeg var bare flækket af en Starkobot, den ramte i 3 skud i træk. Og jeg sad måske fast i en skraldespand, men det... Eller hvad fanden det nu end var. Og jeg synes, de er så åndssvage. Jeg har prøvet før, hvor det er, at jeg skulle sådan dø i et game alligevel. Så jeg de der droner, og så gik jeg sådan igennem dem alle sammen. Og de ramte mig ikke den eneste gang. Og så nogle gange, så rammer de bare alle skud. Det er spændende, det her. Ja, så har jo i live, jeg ved ikke hvordan, men... Hvorfor er det, den rammer mig så... Oh my god. Fuck af! Jeg sidder fast ind i helikopteren. Sådan der. Jamen, hvorfor er den kun targeter mig hele tiden? Det er da pisse irriterende. Der skal altså være sådan noget dramatisk. Ja. Det er jo mega dramatisk fight, skulle du tænke på. Ja. Au! Det er ikke en match til det. Ja, jeg tog mig over broen. Ind i ham. Jeg vil skulle med andre. Jeg har... Han er tæt ud over. Jeg er nok en. Tror du ham? Er du ham? Ja, så er det. En anden er hvid. Jeg er stadig ikke nogen. Jeg er stadig ikke nogen, Mads. Nok. Nice. Kommer i sted. Nok. Nice. Det er ramt nok. Derinde. Knocked. En mere. Der er nogen over. Knocked den sidst. Nice. Der er fandme mange hold ude i stormen der. Ja, der var så ikke storm på det tidspunkt. Men. Jeg så ingen. Jeg løb bare hjem alt. Så er næsten ingen skytter. Kun jeg var i den samme boks. Så kom der en til os. Så kom der en til. Ja. Rullende. Ja. Nice. Fuck, jeg brændte den fejl, faktisk. Wait. Træsvide. Oh fuck, nej, den kan ikke. Åh, den kan ikke reset the edit. Oh my fucking god. Ja, den kan ikke reset det. Jeg tror, jeg var for min væg, det var ikke. Han fik. Jeg skal have hans match. Ja. Jeg tror ikke engang, han havde nogen match, men... Nej, jeg tror det ikke. Det var bare sådan en akavet fight. Sådan en katten efter mod. Ham der, han er sikkert fuld af alt. Ja, yeah. Han er ikke rigtig bygget så meget. Jeg havde også meget, men den kan ikke lige reset mit edit, så jeg blev bare laseret. Hej, sejleren. Jeg kører bare ind her. Nok en. Og jeg vil så læse dig eller andet. Det er en robot, der læser mig. Tror jeg. Måske det var der nok ikke. Nej, jeg får besøg en stille nu. Har det ikke kommet? Nej! Og hvordan lige skal til reparation? Det er ikke engang åbent. Jeg er ikke åbent. What the fuck? Men de har da ikke... Wait, der er en spiller! Det er sejleren. Jeg var sgu da lige bange. Men... Hvorfor er de bare løbet med keycard i stedet for at åbne wall på det der? Det der med keycard challenge måske, I don't know. Hvordan har du kortet? Så skal du lige... Lad os se. Jeg havde den ikke! Nå. Også en i bagen, der er key. Der er en headshotter. Oh fuck. Åh, så der. Fuck, han smadrede mig med den revolver der. Så klarer jeg også den challenge, og når den ikke bliver skudt.
Nå, ikke flere. Kønne blev snydt. Jeg brugte kæmpe skamet, synes jeg. Kigger jeg bare op de venstre hjørne, så kønnes bare ingen grøn bjælk eksisterer. Ja, så er en derovre. Og op og stark, eller hvad? Han ved. Han har ham ved igen. Nice. Er det raketter? 7. Der var et. Sådan. Ja, skal jo lidt ind. Ja. Det er dem, der står på parken, der vinder den fight der rigtig meget. Nemlig. Vi skal næsten ind i bunden. Jeg kan have et banan, der er bag dig, åben bag dig, åben bag dig. Nej, fuck. Så er du flere med det, ikke? Åh, sidder op. Han tog 11 fall damage. De skøter bare ned. Jamen, anden gjorde det samme lige før. Og prøv lige at se det her billede her. Ja, så det godt lige. Okay. Jeg siger ikke, at Iron Man, han stadig var i live i det game, vi lige spillede. Han... Ja, det... Ja. Men han var måske over os. Er du heldig? Ærligt. Han plejer at snakke eller et eller andet, det gjorde han ikke. Ja, han plejer at larme helt vildt. Det er lidt spændende. Ja, cool. Domino. Åh, oh, det er første gang. Ja, okay. Nice. Der er en. Han er smidt kommer nu, hva'? Ja. Ja, men det ligner lidt, at det der måske skal ske igen nu. Læg på matchen ned. Ja. Okay. De lander og holder os, tror jeg. Ja, yeah, men det er da tageligt, altså. Ramte 120. Oh. Han er et HP'er på mig. Lad os have mere end endnu. Fucking hell, okay. Så kommer der andet hold med Nate. Oh my. Mange ja, der var rigtig mange. Welcome back. Ja, vi skal det er Jesper sidste, så vi skal ikke lige til Stark og dø. Det er jo ikke retail, men jeg er frisk. Hvad er det retail? Overlevelse. Vi tager retail. God idé. Glæde. En boss, der spawner lige ved siden af. Ja. Yeah. Ej, jeg er også frisk nok for Lazy, det er bare... Der spawner en boss i retail, tak. Der er faktisk spawnet, jeg gør lige sådan. Så der er spawnet en boss i beaten. Så de satte den... Ja, sådan der, så er vi der. Der skal være 1 ud af 4 gister, der er spawnet det. Okay! Det... Der kommer en, der kommer lige en fra din... Jeg ved ikke, om det er Sejleren, han sagde... Jeg tror, det er... Nej, for han... Der er anden, der også er en stream-snipe. Og der får jeg det en big pump. Det... Jeg er nødt til at nakke dig, men tusind tak, Frede. Det er... Ej, det er dejligt, det der. Man kan sige, hvis jeg nakker ham, så har jeg fået det alligevel, så det er ikke timing. Bare kom din Uber, du bestilte med Mads. Det er... Altså, så mange Mads havde han heller ikke, men han havde en dejlig pump til mig. Tag SMG, altså... Ja, der er lige så kigge på dig, Sange. Ja, den er død. Det er Mad Mark. Dem der tæller lige. Ja, det går det, ja. Åh, den skal dø nu. Ja. Ni misser. Det er helt over. For vores første airdrop. Yes. Så har vi lavet noget på den challenge i det mindste. Og den... Hulskar. Ned i vandet, eller var det? Nej, det var et blad. Never mind, okay. Tæt på. Ja. Åh, det er ikke meget SMG. Vi mangler sådan... Hvad, 63 mangler vi? Quick mess. 63. Der var en der skal... Åh, der er en sniper efter ham. Hvor er du fra? Ja. Og på bakken, han skal snipes. Ja, man kan ikke ramme. Man kan ramme ham. Jo, ramme ham. Jeg ved ikke, om jeg kan give ham damage, dog. Jeg ramte ham også 9. Den er lige ved at være der. Har lige med næsten, altså. Det er det desperate times. Han ramte 9 igen. Sådan! Ej, jeg er færdig. Sådan.
Kan du komme her, Jesper? Kan du komme ned derfra? En ram 4 skjold ham over dig. Nu sidder der en bus der. Ja, ja. Det... Oh my god, mit kamera, jeg kan ikke se den nede på den. Han headshot. Han er nok ham øverst. Jeg rammer 130. Nice. Ja, han sad nok en. Eller sådan. Oh fuck! Okay, der er en helt... Nej, der er en, der bare lige. Okay. Au. Jeg når ikke at få hans ting. Hvad mangler du? Alt. Mads. Hele. Så kom herind. Selvtillid. Du har... Du er i hvert fald selvtillid. Lækker hårdt, det ved jeg ikke. Har du det? Åh oh, nej. Det er slet ikke skuffet her. Nu mangler jeg sammen Mads. Gør noget. Der er ikke noget med zipline. Nej, det er not like this moment. Så vi kunne nå den. Ja. Det er ligesom om, at det er set før, vi blev holdt ud af zonen. Det er hver eneste gang. Okay, vi burde altså have til rum, vi bare vinder. Jeg kan ikke høre, hvad du siger på en game. Nej, det er jo. Og nu er der stille. Var det sidste? Ja, jeg tænker. Ja. Yeah. Simpelthen. Du er på at kæmpe det, jeg vil. Ikke helt, men lidt.